Jeg har lige fået navnet på vinderen af Jernbanesikkerhedsprisen 2025. Lad os se, hvem det bliver. Det bliver godt. Det glæder jeg mig til at være med til at overraske vinderen med. Men inden da, så skal jeg lige ordne noget. Vinderen af Jernbanesikkerhedsprisen 2025 er i gang med at undervise trafikelever i automatisk togkontrol. Kan vide, hvad han siger til, når vi kommer ind og overrasker ham nu. Hej. Hej Mads. Hej Mads, når I kender vi hinanden. Ja, det gør vi. Kan du regne ud, hvorfor vi er her i dag fra TV Sikker? Ikke helt. Det er vi, fordi du har vundet Jernbanesikkerhedsprisen 2025. Hold op! Du er mine kineser. Ja. Jamen, så vidste jeg i hvert fald ikke, hvorfor I kom. Nej, og der er jo en helt særlig grund til, at du har vundet den, og det har vi på en lille video her fra Martin Harrow, som vi gerne vil vise dig. Hold da op. Mads Guldbrandsen, du er modtager af dette års Jernbanesikkerhedspris. Der er kommet en lang række indmeldinger fra kolleger, der har indmeldt hinanden i forhold til Jernbanesikkerhedsprisen, dels for indsats her igennem året og for indsats igennem en lang karriere. Men du har igennem mange år ydet en dedikeret indsats for at styrke jernbanesikkerheden i Banedanmark. Du har været med til at udvikle anlægsbestemmelser og planer for sikringsanlæg, og du har med din høje tekniske faglighed været i stand til at omsætte det her til en brugervenlighed og sikre en forståelse og en forankring i hele organisationen. Gennem dine 40 års erfaring af trafikleder i betjening af sikringsanlæg og sikkerhedsreglementer har du utrætteligt arbejdet for at udvikle trafiklederuddannelsen og hele tiden gøre den bedre. Du har gennem hele din karriere været optaget af, hvordan man lærer, og du har spillet en nøglerolle i udvikling og bygning af det her skoleanlæg, som vi uddanner trafikledere på, hvor de studerende har mulighed for at prøve kræfter med virkelighedstro situationer. Der kan skrives bøger om, hvad du har været involveret i af regelændringer og instruktioner gennem tiderne. Du har haft en helt unik betydning for jernbanesikkerheden i Danmark. Du, Mads, er en af de største jernbanesikkerhedshelte, der findes i Danmark. Stort tillykke med prisen. Hold da op. Jamen. Ja. Tak. Hvad siger du til det, Martin han fortæller her? Jamen, jeg kan da ikke genkende det til meget af det. Altså ikke for det. Ikke for at være ubeskeden, men jeg har arbejdet som sådan en muldvarp gennem mange, mange år. Jeg har jo ikke haft sådan nogle chefstillinger og sådan noget, hvor jeg kunne påvirke noget, men jeg har jo følt, at jeg har kunne stikke mit lille muldvarphoved op rundt omkring, hvor der var brug for det, så trykke på nogle mennesker, jeg kendte, for at opnå de mål, som han nævner her. Ikke? Så det er jo rigtigt. Så hvordan har du det med at have vundet Jernbanesikkerhedsprisen 2025? Jamen, jeg er da vildt overrumplet og overrasket og glad. Rigtig glad. Det er jeg faktisk, fordi jeg har undervist i 43 år nu, og 43 ja. Og jeg har været her i 53 år. Og man kan sige, at siden den dag, jeg begyndte at undervise, har jeg jo forsøgt at arbejde for at forbedre vores undervisning ved at skrive nye lærebøger, lave skoleanlægget og sådan nogle ting. Men du skal også have selve prisen, og det er den her, det her trofæ, som du skal tage til dig, og som er dit fra nu af. Og tillykke med det igen. Det er jeg allermest glad for, det er faktisk, at det er nogle kolleger, der uden jeg har vidst det, har skrevet det. Og det er jo det, der gør mig vist, tror jeg, faktisk, eller gør mig vist glad. Så det er dejligt. Ja, tak. Tillykke igen. Tak. Og det var så Jernbanesikkerhedsprisen 2025. Og jeg håber, I er lige så... hvad? Nej. Det var Jernbanesikkerhedsprisen 2025. Husk derude at passe godt på jer selv og på hinanden.